Og vi siger 10 sekunder, til vi går live. 5, 4, 3, 2. God aften til jer ude i stuerne. I dag er en speciel dag. Vi sender nemlig en speciel udgave. Jeg er stor fan. Det er en særlig gæst, nemlig skaberen af Danmarks største true crime podcast. Dø. Hvis jeg fortæller dig en hemmelighed, kan du så ikke fortælle din? Du er simpelthen nødt til at komme videre. Ellen, hun er væk. Hun er død. Åh, historien gentager sig selv. For folket bliver død. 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 I snakker, og I snakker. Men det hjælper jo ingenting, gør I. Er du gjort ved hende? Vilde lad os i den finalen.